Hej med dig, Camilla Nyman her. Jeg skal snakke om vores egen evne til at helbrede os selv. Måske kender du det her begreb, der hedder placeboeffekten. Det er, når at vi kommer os over en sygdom eller et problem, på trods af oddsene var rigtig, rigtig dårlige på forhånd. Man kender det også fra lægevidenskaben, hvor at patienter får de tror, de får noget medicin, men i virkeligheden får de bare en kalktablet eller en saltvandsindsprøjtning. Men fordi vi har troen på, patienten har troen på, at det her det kommer til at helbrede mig, det flytter på det, så sker der mirakler. Det modsatte også tilfælde, det snakker vi om nocebo-effekten. Det er, når vi har et eller andet fysisk problem, og vi har kravlet fast i os selv i overbevisning og troen på, at det her det er noget rigtig rod, og det bliver aldrig nogensinde godt, og man har svært ved at tro på, at det flytter sig. Der får vi rent faktisk manifesteret det i vores fysiske krop som et problem, der aldrig nogensinde flytter os. Så begge dele eksisterer, og det er rigtig spændende, fordi det her er jo i virkeligheden dokumentationen på, at vi har en iboende kraft til at helbrede os selv. Nu er det ikke sådan sagt, at vi kan sætte os ned og sige, og så flytter problemerne sig, bare fordi vi beder om det. Det indtræffer. Men det jeg ser er oftest, at der findes energimæssige ubalancer. Der findes ubalancer i vores sind, i vores følelsessystem. Det kan også være oplevelser eller blokeringer, der sidder fast fra det her liv, eller endnu ældre end da, som har brug for at blive forløst og forstået og få givet slip, før vi egentlig får hul igennem til det her egentlig fysiske problem, som vi skal flytte på. Og det her det er lidt for at give en åbning til, at den energimæssige side, den hænger sammen og kan hænge sammen med den mekaniske, evidensbaserede verden. Jeg ser ikke, at de her to ting kan adskille sig fra hinanden. Og jeg skal give dig et fantastisk eksempel, som jeg stødte på i går. Og nu skal jeg gøre det så kort som muligt. For jeg kan godt snakke om det her rigtig lang tid. Jeg er heldig at få en rigtig dejlig kvinde henvist fra en kollega. Og jeg skal kigge på hende, fordi hun har et problem, der er svært ved at flytte sig. Jeg er så heldig, at jeg får lov at se på hende clairvoyant først. Det vil sige, jeg har ingen information om den her kvinde overhovedet. Så jeg får lov at bruge min guiders hjælp og kigge med det clairvoyantes blik som det allerførste. Og så laver jeg den fysiske undersøgelse bagefter og skal koble tingene til sidst. Den clairvoyante undersøgelse viser mig, det clairvoyante blik viser mig, og jeg får vist, hvordan at hun hele sit liv har sørget for alle andre. Hun har påtaget sig ansvaret for alle og enhver omkring sig i alle mulige sammenhænge. Hendes sjæls energi er forskubbet fra hende, skubbet ud til venstre. Det er der typisk det sjælens side, og den står stille, fastlåst, uden at sige noget. Så den er ikke i spil. Hendes sjæls kraft, hendes livslys er ikke i spil. Hun har kørt på hendes handlingsside, hendes højre side. Hun har kørt på den maskuline kraft, som har fikset, ordnet, klaret og sørget for. Det er jo egentlig egoets energi, den fysiske energi, som primært har været hendes drivkraft. Jeg får vist den højre side forskallet, så du fortsætter kommer maling på maling på maling på. Og nu håber du med på, at det bliver meget billedligt det her, for det er sådan, jeg oftest eller altid får det serveret. Så hun er forskallet i hendes højre side, stivgjort i hendes højre side. Samtidig får jeg vist hende med et enormt rodfæste, at hun står fast. Det vil sige, at hun er ikke en type, man kan vælge. Hun står rigtig godt fast, og hun kan tåle noget. Det er sådan hovedtrækken i det, jeg får vist clairvoyant, når vi kigger på bare diagnosen. Når så jeg fik lov at undersøge hende rent fysioterapeutisk, så viser det sig, at hun har haft nakkeproblemer siden den tidlige ungdom. I starten var det meget sart med hovedpine og migræner, men det er stoppet. Og det vi har nu, det er en meget, meget, meget stiv nakke, hvor hovedproblemet er, at hun ikke rigtig kan bevæge sig. Og fordi den er så stiv, så støder hun på smerten hele tiden. Hun har prøvet adskillige behandlinger, som virker kortvarigt. Det vil sige, uanset hvad man har gjort ved hende, har hun fået en midlertidig lindring, som har været meget lille, og som virkede meget kort tid. Når jeg fik lov at lave den fysiske undersøgelse på hende, så viser det vi kalder en stiv og stram nakke opstået over tid. Det vil sige en nakke, der bevæger sig sådan her, som ikke rigtig kan komme rundt i hverken ender eller kanter. Formentlig opstået over adskillige år efter hinanden. Røntgenundersøgelsen viste en eller anden udtalt grad af slitage på nogle niveauer, moderat slitage på andre niveauer, og noget fortykkethed på nogle af ledene. Så det er, om der er noget, der er blevet fortykket og forskallet på hende, og som forklarer, hvorfor nakken er stiv og stram, og som forklarer, hvorfor at behandling kun virker midlertidigt. Så hun havner lidt i gruppen, som vi kalder en articular dysfunktion, en stiv og stram nakke opstået over tid. Og det vil sige en prognose, der også er sådan lidt langvarig.
Samtidig, når man så testede hende, når jeg testede hende, så kunne hun faktisk holde til en hel del. Så jeg fik lov at skubbe på det her led i alle ender og kanter. Jeg fik lov at mobilisere og manipulere. Hun kunne tåle det helt fint, og det flyttede sig så fint. 5%, og ikke så meget mere. Så behandling, det er lidt en anden sag lige nu, men jeg håber, det du skulle kunne følge med i her, det er, hvordan at det, jeg ser fysisk med de fysioterapeutiske briller, faktisk blev afsløret i energien på forhånd. Og det vi kunne se i energien, kom som forklaringer på, hvordan hun havde forskubbet sin sjæl i en ret tidlig alder. Der lå nogle specifikke traumer til grund for, at hun havde været nødt til at forskubbe sig fra sig selv. Og der var også konkrete råd til hende sådan fra den clairvoyante side, hvordan hun igen kunne begynde at få løsnet op for det her, få fat i hendes sjæls kraft og få hul på den her forskalling skridt for skridt. Men forventelig en proces, som vil tage hende lidt tid for at fange sig selv igen. Et eller andet sted om at få taget sin sjæls energi hjem til sig selv igen. Det kan blive en meget lang forklaring til dig, det her. Det jeg gerne vil give videre, budskabet jeg gerne vil give videre, det er, at det jeg ser i den fysiske krop her, hang sammen med det, vi kunne se i energien. At der var forklaringer. Det havde at gøre med traumer, følelsesmæssige blokeringer, som var lagt på hende rigtig tidligt, og et mønster, der havde forskallet sig over adskillige år, som så slutligt havde manifesteret sig og plantet sig i det fysiske legeme som en skavank, som nu ikke rigtig kunne tage imod behandling, fordi problemet havde en karakter, der skulle arbejdes med over tid. Og som jeg nu ser det, både på det fysioterapeutiske plan, det vil sige med specifikke træninger, som hun selv skal gøre, for det er jo hende, vi skal have på banen. Stive og stramme ting kan vi ikke behandle os ud af 2 gange om ugen. Der skal stræk, og der skal arbejdes med det adskillige gange om dagen. Og på samme måde skal hun jo have fat i at arbejde med at få hendes sjæls energi taget hul på og taget tilbage og givet den liv. Og det er også et projekt, hvis man skal have effekt med sådan noget, som man skal arbejde meget intensivt med. Det ved du, hvis du har kigget på sådan nogle ting som personlig udvikling, at det ikke er noget, der kommer fra den ene dag til den anden. Det var lidt inspiration til dig. Jeg håber, du kan bruge det her og kunne følge med i min lange historie. Og måske vækker det genklang i dig, så du kan begynde at kigge nærmere på, hvad er det i mit eget system, som har noget, der matcher, som måske kan forklare de fysiske ting, som jeg bakser rundt med. Rigtig god weekend til dig. Hej hej.